God start. God start. Ja, man skal lige gå. Kom så, Alex, hold en tale. Okay, jeg vil bare sige, jeg kan slet ikke stå, hvordan jeg klarer det. Altså, det var så hårdt med det her. Alex, højre. Ja, det er helt så, skal have det. Helt så, helt på pælen. Du sidder op på sædet. Så falder han bare ned. Alex, hold lige fast i reglingen, den kører nu. Jeg vil gerne synge en sang. Vi synger med! Ja! Nej, vi skal høre alle synge. Okay. Suvi er studenten. Nej, dirigent en sang, dirigent en sang. Alexander, kom så. Jo, kom så. Jutlandia. Nej, Jutlandia, kom så. Vi tager lille Peter. Ja. Okay. Ligesom Nikolaj. Lille Peter Edderkop. I quit. Lille Peter Edderkop. Kravlet op. Ja, Jeg blev smidt væk fra sædet. Er I med? Er I med? De er på vores hold. Vi har det her.